I dag skal vi starte et helt nyt show, eller et helt nyt studie, som vi har fået lavet et studie, og vi skal anmelde film i det her studie. Og jeg får en af mine kollegaer kommer på besøg i dag. Tommy. Dag, Henrik. Dag. Du ville anmelde en film. Det er Dirk-filmen, som er blevet produceret i år 2011. Og de skuespillere, der er med i dem, det er Nicolai Likos, som er kendt fra Parterapiet og Solkongen, og Lars Rante fra Sommer, og Lars Brygmann fra Rejseholdet. Hvad handler filmen sådan om? Jamen, det handler jo om, hvordan Dirk egentlig har haft det, da han levede. Altså, man ser jo fra dengang, han optrådte sammen med Kjeld Petersen i ABC-teateret. Og så helt frem til der, hvor han så faldt om og døde. Den her film skal jo ligesom fortælle om, hvordan har Dirk Passer egentlig haft det, da han levede. Fordi at det der med at være Dirk, det har jo ikke været lige nemt jo, så den her film her, den fortæller ligesom om, hvad Dirk har været igennem og sådan nogle ting. Den fortæller en del om ham så? Ja, sådan at folk de kan få indtryk af, hvordan han var og sådan nogle ting deri, når man ikke ser ham optræde i de danske film, hvor man har set ham i. Hvad er din mening om filmen? Er den god eller dårlig? Jamen jeg synes, den er god, fordi at det er jo nogle rigtig gode skuespillere, der har været med i dem, og de spiller jo de her karakterer, Kjeld Petersen og Ove Sprogøe og Stig Lommer. De spiller dem sådan rigtig godt, så man kunne forestille sig, at de her skuespillere kunne være i deres private liv, og hvordan de optræder, når de er på scenen. Og det synes jeg er virkelig flot. Og så alt det der med omgivelserne og tøjet og sådan nogle ting der. Det føles som om, man lever i den tid, som Dirk har levet i og sådan nogle ting. Og jeg synes, at filmen den er i hvert fald meget rørende og selvfølgelig også lidt trist. Men det hjælper jo med at kunne forstå Dirk jo, og på grund af med de karakterer, der har været med, og de, jamen alt det, der sker i filmen, det hjælper jo også folk til at kunne forstå, hvordan Dirk han har haft det jo. Så. Vil du anbefale den film? Ja, det vil jeg gerne jo, fordi at jeg vil sige jo, at nok for dem, der har set de her Dirk Passer-film, som de er vant til at se, og så går over til den her Dirk-film, de vil nok sige jo, at det er jo ikke en rigtig Dirk-film. Den er jo for alvorlig og sådan nogle ting der. Men hvis man har set dokumentarserien og sådan nogle ting der, så vil man kunne få bedre indblik af, hvordan Dirk har haft det og været igennem og sådan nogle ting der. Så jeg vil gerne, hvis jeg skal anbefale den her Dirk-film, så er det nok for dem, der vil gerne vil lære Dirk Passer at kende jo, fordi det er jo ikke sådan en film. Jeg vil kalde det for en dokumentarfilm. Det er jo ikke sådan en fredagsfilm, hvor man kan drikke sodavand og spise slik samtidig. Nej, jeg synes, den er sådan ret alvorlig og trist og sådan nogle ting der, sådan at man ikke sådan specielt kan hygge sig med det, men hovedpointen er jo, at man lærer Dirk Passer at kende. Den har lidt af det hele. Ja. Selvom den er lidt
sørgelig. Ja, det er den, men det er også lidt det jo, at filmen den skal jo fortælle lidt om, at, at selv den største skuespiller kan jo også have det jo lidt, have det lidt skidt, som Dirk Passer har haft det. Hvor mange popcorn vil du give den? Jo, jeg vil nok give den 5, fordi at det er jo en rigtig god film, som fortæller om Dirk og sådan nogle ting der, men den kunne have godt have fået 6 popcorn, hvis slutningen den kunne have været lidt anderledes. Tak fordi du ville komme forbi og anmelde film. Jamen det var så let, det var en fornøjelse. Husk at film skal ses med popcorn.